Hej YouTube, velkommen til dagens vlog. Man kan se, så er jeg lige vågnet. What the fuck? Jeg tror lige, at jeg vasker mit hår, og så tager noget tøj på, så... Okay, sådan er så lige fået mit hår lidt ned, det var lidt bedre. Men vi skal ud og spise, og... Ja, så... Vi tager ud og spiser nogle morgenmad over hos min lille søsters børnehave, så ja. Okay, grunden til at jeg taler lidt lavt, det er fordi, at det er morgen og sådan noget, så jeg tager lige en ny trøje på. Og en cap på. Se for the win. Og så går vi. Ses. Skal du ikke knække på? Eller tegn. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are Bror, der skulle drikke noget vand. Vi lavede total ninja i går, mand. Okay, vi skulle ellers ud og spise, det var godt. Men det blev droppet. Hvorfor? Det Hvorfor? Hvad? Hvorfor er det droppet? Fordi at det blev for sent og sådan noget. Nu har han fået morgenfood. Ja, morgenfood i T-bollers. Så ja, vi skal lige klare skolen, og så... Klare skolen, som nogen vi kan det. Ja, Vi skal fremlægge noget i dag, så... ellers. Vi skal fremlægge noget i dag. Nej. Jeg tror, det var først. Nej, i dag skal vi fremlægge. I har allerede fremlagt. Jeg har fremlagt. Live reaction. What the fuck? Jeg troede, vi skulle gøre det alt sammen i morgen. Vi skulle starte klokken tirsdag. Klokken tirsdag. Ej, men vi skal fremlægge i dag i hvert fald, og så... Ja, det kommer vi nok til at filme. Maybe. Måske, hvis vi fremlægger. Men, ja. Det gider vi ikke filme. Jeg har en pakke, som jeg skal hente i dag, som I nok bliver glad for at se. Ninja! Jeg tror ikke, Anja, hun er her. Ja. Jeg har fået sådan en rigtig sådan rækkefølge eller sådan noget, så det er fordi, at vi ikke har haft særlig lang tid til, fordi vi skulle lave en farm. Kan være flere ting. Man kan lave en mob farm og en wheat farm. Ikke wheat, sådan wheat. Men man får noget ret godt af at dræbe den. Okay, så har vi også en 28 minutters video, som jeg måske uploader til YouTube, bare de fuld video måske, hvis I vil have det. Skriv noget under. Hej! Hej. Men nu har vi et produkt, vi skal vise, det er noget vildt, og det skal vi se der. Steve der er et træ, og så er der sådan en der. Og mobiler skal væk, fuck. Okay, vi har lige fremlagt nu, det er andre stød til at fremlægge dem. Fremlægger nu. Okay, der kom lige en lærer ind og sagde, at den var grimmere end noget, selv 6. klasse, vi kunne have lavet. Hashtag savage, mand. Iskold army, mand. Hun kommer bare ind. Ja, se, det der, det er noget 6. klasse, hun kunne have lavet. Nå, går hun. Ja, kæft, mand. Men jeg er tyk. Come on! Nej. Ja, vi er stadig i gang med skolen, hvis I kigger på ude af derovre, der er lidt ude af derovre, der er ude af derovre. Først klokken 1:30. Har vi fri. Det er lidt sad moments. Men i hvert fald så er vi fri der, så.
vi er endelig fri. Wallah. Vær uden Wallah, vi er fri. Wallah. kopien er lige. Rip Marco. Hashtag vloggerstep. Hashtag Marcos trøje. Hashtag min trøje. Hashtag. Nu er lige at pakke os. Ja, vi tager bare hjem. Også lige en ting, jeg skal sige, det er, at vejret er blevet mega godt i forhold til de sidste par dage, der har det været mega koldt. Så, ja. Så er vi endelig hjemme igen, og ja, jeg skal åbne pakkerne. Let's go! Så bare herfra. Ja, jeg har den her pose, som der er fyldt med pakker. Og den her pakke. Og den her pakke. Og så er der den her pakke. Og den her pakke. 4 pakker i alt. Og jeg har noget nyt, jeg skal vise jer. This motherfucker. Nej, vent. Fade butterfly knife. Og den er skarp. Men jeg får også en anden Okay, jeg får lidt spattet den her, det gør jeg sikkert også. Jeg får en anden, den skal nok også lave en unboxing video om, når jeg får den, måske et review på den, et eller andet. Men det er en butterfly knife slaughter fra CSGO. Ja. Så jeg vil stille dem egentlig bare fordi alle begyndte at have dem her. Og de var sgu ikke særlig sjove længere. De er fucking lette, når man er vant til at bruge dem. Okay. Ej, men lad os bare komme i gang med at bruge min anden CSGO-kniv. Carry bit. Motherfucker. Let's go. Okay. Vi starter med den mindste først. Jeg ved, hvad det er der. Jeg ved, hvad det er der. Very nice. Den virker ikke. Nå, det er fordi jeg skal hive den der ting ud. Okay. Okay, nu forstår jeg. Så trykker du. Satisfying, men det her. Okay, det er det faktisk ikke engang. Det ved jeg ikke om det er. Ved. Swag. Er det ikke det på den venstre? Swag, man. Nu er jeg real OG. De her to er cirka de store. Den her ved jeg godt hvad er. Jeg ved ikke hvad for nogen det er, men jeg ved godt hvad det er. Fordi jeg kan mærke det på kassen. Yes. Jo. Det der satisfying ud. Nej. Man. Jeg ved kraftigt ikke, om I forstår det, når det ser lidt sådan ud. Størrelse, jeg ved ikke. Står der ikke noget om. Jeg fik lige cancer af det der, mand. Ja. Næste, det er den her. Det ved jeg godt, hvad jeg tror jeg. Yes. Endnu en sådan en her. Bare rød. Den er ikke til mig. Den er til Engel. Shoutout. Wifties med hashtag. Hvad? Den er vild. Den har guld sådan nogle her, mand. Det er fandme snyd. Så har vi den sidste pakke her. Eller sidste. Fordi jeg har nemlig også... Det er det ikke den sidste pakke. Vi skal hente en til pakke. Men det kan jeg ikke gøre lige nu, fordi at det er en stor pakke. Så vi skal bruge bil til det, og det er kun mine forældre, der må køre bil, fordi jeg ikke er over 18 endnu. Og
Ja, det er lidt ærgerligt, men jeg ved også, det er konnichiwa. Fancy, mand. Ja. Det er da sådan et tæppeagtigt. Man kan godt trække det igen. Ja. Okay, endelig har fundet noget, som der er satisfying. Prøv at kigge. Jeg ved ikke, om man kan se det på kamera, men det er i hvert fald mega satisfying her. Okay, her om en halv time skal jeg være nede på posthus igen og hente min anden pakke, fordi det er en stor pakke. Så jeg fucking... Jeg ved ikke, hvad der er med mig, men jeg kan bare ikke finde ud af at lukke mit skab. Men inden jeg gør det, så skal jeg lige have fandme ordnet alt det her. Men Jesus Christ. Der er bare fucking overfyldt med alt muligt skrald og sådan noget. Men jeg rydder i hvert fald lige op, og så... Ja, så tager vi måske ned og henter det her om en halv time, så lad os lige se, om vi kan nå det. Okay, så er klokken 3:30. Eller 3:30, undskyld. Og vi skal til at gå nu, undskyld, det er lidt mørkt. Men det er fordi, jeg lige slukker lyset. Men ja, vi skal til at gå nu, som sagt, ned og hente det der. Nede på posthuset, så slukker lige lyset. Og så går vi. I could seat you by the fire. Listen, listen. There's something I must confide. I know I said that it'd be fine. I know I made it look like it'd be alright, but I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when you're answering to God. Og vi er hjemme igen. Lol. Yay! Ej. Nu se den her ting. Og så er der også kommet sådan en her lille. Jeg ved ikke lige hvad det er. Altså jeg svæver, jeg ikke har bestilt noget på den her størrelse. Der står det kommer fra Xinjiang-land. Ja, jeg ved faktisk ikke hvad der er inde i den her. Så jeg tænker, lad os bare åbne den. Der er en pose. Eller er det en kondom? Hvad for helvede er det en fucking kondom? Fuck nej, man. Ej, hvad fanden er det? Wait a second. Pis. Ej, hvad fanden er det her? Jeg sværger, dem her har jeg fandme ikke bestilt. Men ja, jeg tænker, lad os bare åbne den her ting, med. Vi starter selvfølgelig fra toppen. Og jeg ved godt, hvad der er inde i den her. Bare roligt. Men det ved I. Oh shit. Lol. Fuck yeah. De her ting. Jo, jeg ved godt, det er. Sikkert. Okay. Den her vil jeg også godt være. Vi lægger lige alle de her ting herovre. Så den her. Shit. Hvor er det ud.
så vi starter med den her ting, som vi så åbner her. Yes. Største unboxing i fucking hele min kanals historie. There it is. Boys and girls, hvis I kan gætte, hvad det her det er, så I sinds. Det kunne vi nok ikke. Vi ligger bare lige den anden til siden imens. Så har vi dem her, som vi lige så godt bare kan åbne. Okay, I kommer til at gætte, hvad det er nu. 100. Hvis jeg gør sådan her, og så viser det her tæppe, som der skal gå ud over. Og I stadig ikke ved det endnu, så viser jeg bare den her. Så jeg faktisk allerede har 2 af derovre. But susse. Lige meget. Okay, så hvis I ikke kan gætte, hvad fanden det er, ja, så ved jeg ikke. Så klik hen til en anden video. Lige nu, right away. Okay. Men hvis I ikke ved, hvad det er, så er det her fandme lys. Sådan nogle rigtige lys. Studiolys. Dem her. Jeg tror, jeg vil prøve at stille dem op i stuen, og så se, hvordan det går. Så yeah! Okay, nu skal jeg til at samle den der ting. Den er heromme. Eller de er heromme. Det ser faktisk ikke særlig kompliceret ud i forhold til, hvad det er. Så jeg prøver bare. Det er først nu, at jeg lige har lagt mærke til, at vi ikke har nogen pærer. El-pærer. Jeg prøver at se, om jeg kan... Der er en der. Kan jeg bruge det? Det er for sødvær. Ikke? Vi skal putte det ned. Pære. Yes. Passer perfectly. Og så tror vi lige den her. Lægger ud. Og så er det nu, miraklet kommer til at ske, hvis den virker. Klar? Vender den sådan her. Om 3, 2, 1. LOL. Så tror jeg, man kunne skrue bare ned. Slukke til. Pretty neat. Sluk, tænd. Okay. Ja, det er pretty nice. Så har jeg stemt til, der er kun én i her, så det er derfor, at... Yes. Jeg skal nok få købt nogle pærer. Jeg prøver lige at sætte dem op nede på et værelse, og så se, hvordan det går. Så ikke lige nu, jeg orker ikke. Så
Yes. Okay, jeg har lige været i bad. Jeg skal lige tælle lidt stille lige nu, fordi at mine søskende ligger og sover. Men ja, jeg håber, I nyder vloggen. Ja, jeg har ikke rigtig andet at sige. Jeg er ret træt lige nu. Klokken er 12:30 eller. Jeg har fået løftet lyset ned på et værelse. Ja, men jeg håber, I nyder vloggen. Husk at like, og jeg tror også, jeg kommer til at daily vlog i morgen. Jeg ved ikke, hvis I gerne vil have nogle flere, så like og selvfølgelig alt det der. Og hvis I kan få 5 likes, så havde det været dejligt. Ja, men ellers så bare ses.